I den her video her, der vil jeg vise, hvordan jeg med min ende her på de her tåopsokker også lige laver en forstærkning under tåen. Det kan være en stor fordel at lade den her ende her være en god portion længere end det, jeg har lavet den være. Jeg kommer til at skal sætte nyt garn til. Men først så skal jeg jo lige have syet min tråd ind. Og det jeg gør, det er, at jeg går ned og kigger her. Hvor kommer mit garn ud? Det gør det her. Når den kommer ud i den her maske her, så syr jeg ind i masken ved siden af. Sådan der. Og trækker til. Og så ser det sådan her ud på retsiden. Sådan der. Så vender jeg vrangen rundt. Det her, det er en babysok, og det her, det er bunden af min fod. Og jeg vil gerne have den forstærket sådan cirka hertil. Fordi herunder, der har Leia sin trædepuder, og her der kan jeg se på hendes strømper, at der har hun stort slid. Det er en god idé at kigge på et par gamle sokker og se, hvorhen er der stort slid. Og så går jeg jo ellers i gang med at hæfte, og jeg bruger den hæftetype, der hedder at hæfte på diagonalen. Og nu skal jeg lige ind her, så du kan se ordentligt. Det jeg gør, det er, at jeg simpelthen syr igennem maskerne her på diagonalen. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Jeg er ikke super præcis med at ramme sådan en fuldstændig lige diagonal. Det må du gerne være, men for mig der er det ikke så super vigtigt, hvor helt lige den er. Jeg skal nok få det forsynet godt igennem det hele her. Sådan der. Så nåede jeg hen til min markør her, så behøver jeg ikke at sy længere, så trækker jeg bare lige igennem. Sådan der. Så skal jeg lige være sikker på, at jeg tror den med. Sådan der, og jeg strammer jo ikke for meget. Jeg giver den lige sådan et hiv her, så jeg ved, at der er bevægelsesfrihed. Så kan jeg jo vælge nu, om jeg starter med at udfylde den her side her, eller jeg udfylder den her side. Og fordi det er en video, jeg syr med venstre hånd, så udfylder jeg lige den her side her. Og der gør jeg det, at jeg bare syr lige her, lige ved siden af igen. Og jeg syr ikke under, men igennem mine masker. For syr jeg under mine masker, så bliver det at se på retsiden. Sådan der. Så. Og jeg behøver ikke at sy så helt perfekt ude i spidsen af tåen, fordi der har hun ikke så stor slid på. I virkeligheden, så kunne jeg holde det her sådan helt tilbage midt på hendes trædepuder. Men for ligesom at vise jer, hvor meget jeg syr, så gør jeg det sådan her. Jeg kan se, prøv at se, jeg har ikke fået trukket ordentligt igennem. Up, sådan der. Så kører jeg ned her. Og jeg er jo hele tiden i masken ved siden af. Sådan der. Så nu kan jeg ikke rigtig fange mere lige nu, så er jeg nødt til lige at sy igennem, og så kan jeg sy videre. Sådan der. Og sådan her bliver jeg bare ved med at sy i sådan en lille slangebevægelse, indtil jeg har fået udfyldt hele den her side her af fodballen. Sådan der. Og så fortsætter jeg simpelthen bare over i den anden side. Der sætter jeg nyt garn til at gøre præcis det samme efterfølgende. Og havde jeg haft nok garn på min tråd her, så havde jeg bare lige syet lidt let hen igennem det hele for at komme over. Sådan der. Hov, der tabte jeg så tråden. Det er lige meget. Forestil jer, at jeg havde syet ned her. Så jeg bare syet igennem her, og så har jeg så fortsat herover. Men jeg tror, at det her det giver en meget god forståelse af, hvordan man lige hurtigt med sin hæftning kan forstærke lidt her under foden også. Der findes mange flere måder at lave forstærkninger på. Det her det er en meget enkel metode, men også efter min erfaring god slidstærk.